Ja, Lukas, nederlag. Hvad tænker du om det? Altså, vi har et hold på tre drenge, der spiller fodbold, og vi er faktisk bare kommet for at have det sjovt at være med, ikke? Altså, vi har ikke udtalelsesprøve eller noget. Det er mere, vi nogen, der gerne vil spille, og så bliver vi nødt til at spørge nogle af de andre, som der ikke vil spille, for at vi kan spille. Altså, og så låner vi vores støvler ud, og vi har overhovedet ikke trænet eller noget. En kvarter før spillede en lille smule sammen. Det er det eneste, vi rigtig har spillet sammen. Så ja, jeg synes, det var fint nok. Det var hyggeligt at være med, og det var nogle søde gutter, vi spillede mod. Så. Ja, det er det, jeg mener. Nu bliver det godt nok så nederlag. Hvad synes du om at være med i det hele taget? Det er fedt. Det er et godt arrangement. Eller arrangement, eller hvad det hedder. Og det er fedt, fordi det er meget fair play i forhold til, når man spiller i de rigtige kampe. Der er meget bedre ånd her og kampgejst.